fundet en kur til det frygtede Trump-syndrom, der spredes gennem vores drikkevand. Det formodes, at smitten begyndte tilbage i starten af juni, da Donald Trump besluttede sig for at bade i Middelhavet. Symptomer. Kirsten, hvad gør jeg? Jeg har lige drukket vandet, og det er inficeret med Trump-syndromet. Fuck er Trump-syndromet? Det er et eller andet, der spreder sig igennem vand. Har du nu været på internettet igen, skat? Nej, jeg hørte det over radioen. Jeg er ret sikker på, at det er fake. Det er så sandt. Hør, hvis du er nervøs, måske du så skal gå til lægen. Ja, du har sikkert ret. Kirsten, er du der? Er du der? When do we beat Mexico? Oh shit. Hej, det er Bente. Ja, jeg tror, jeg har fået Trump-syndrom. Om det haster. Ja, selvfølgelig haster det. Jeg har ikke lyst til at blive Donald Trump. Klokken 14. Ja, helst så tidligt som muligt. Ja, okay. Farvel. Bente? Undskyld mig. My father gave me a small loan of $1 million.